Hvorfor ikke? Hvad skete der? Den kunne ikke komme op og stå. Kunne hans pik ikke komme op? Au, au, au. Hold, au. Lad være med at snakke med ham. Fortæl. Nu kan jeg godt se det. Han kunne ikke få den op at stå. Nej. Jeg mener det. Han har det virkelig stramt lige nu. Men derfor ikke har noget. Jeg ved det. Jeg ved ikke, hvor han er. Det er mega synd for ham nu. Kan I ikke gå op til ham? Gå op til ham og så... I kom, han er okay, ikke? Når en dreng ikke kan få stiver på, så er vi andre kraftedme nødt til at løfte lidt op for ham, ikke? Hvad så? Har du fået? Nej. Hvad? Har hun ikke sagt noget? Nej, hvad? Okay, hun har ikke sagt noget. Jeg spurgte, hvor Mikkel han stadig op. Det sagde vi, hører mig høre. Jeg vil høre. Jeg bliver nødt til at sidde ned, fordi jeg kan mærke, det er meget voldsomt, det her. Hvis jeg har været ham, så ville jeg være fuldstændig sønderknus lige nu. Han har brug for noget bromance nu. Kender I det, når man bare ikke tænder på en pige? Tænder du ikke på hende? Overhovedet ikke. Tænder? Hey. Tænder du ikke på hende? Nej, mand. Når Mikkel siger, at han ikke tænder på Cecilie, så kan det godt være, at han lyver. Fordi det er bare direkte pinligt. Kunne du ikke få jern på? Jeg kunne ikke få jern på, mand. Så var hun nede lige og bablede gren og sådan noget, så fik jeg lige hurtigt jern på, så lige det, vi skulle til det, så... Ej, Mikkel dog. Jeg er super glad for, at drengene kommer op til mig og lige giver mig en krammer og siger, at det kan ske for alle sammen. Mikkel har måttet tage det med oprejst pande nu, hvor han ikke kan tage det oprejst på en anden måde. Men der er ikke noget, man er flår over. Det er jo bare præsentationsangst. Ja, både det og måske noget andet. Hvad ellers?